Og jeg har kun 3% strøm på. Jeg skal nok lige skifte batteriet, inden vi gik ud. Nå, men velkommen til bloggen i dag. Vi er på vej hjem for at... Freja, hun skal hjem til sin mor, så på vej der hjem for at aflevere hende, så hun kan komme hjem. Og så skal jeg ind til Jørgen bagefter, og muligvis filme noget af, noget af den Pokémon-sketch, hvor det kun er mig, der er med i. Men det ved jeg ikke helt endnu. Vi skal i hvert fald lige tjekke, om vi kan få fikset det her kamera-affære. Der er den der lille irriterende, det ligner et stykke hår eller et eller andet. Jeg ved ikke, om det er på sensoren, om det er på objektivet, eller hvor det er. Jeg mistænker lidt den på sensoren, men... Må vi lige se på. Nu prøver vi i hvert fald lige at teste med Jørgens kamera også, fordi han har et, der kan passe til, altså et Sony-kamera. Men lad os komme ind til byen. Hvad var det, der virkede bedst sidst vi gjorde det? Var det de der brillerens der? Okay. Er jeg ligesom klar til kampen mod den lille hvide der? Nu skal jeg nok få bug på dig. Det håber jeg kraftedeme. Så må jeg fail, hvis jeg ikke gør. Hej da. Hej. Goddag. Nu burde den der lille glade mand, der har smilet hele tiden, være væk. Takket være Jørgen. Det skal være, der kommer et eller andet kæmpe ulækkert. Jeg har faktisk noget til dig, Kasper. Du må også i Esbjerg i dag. Klippet op. Så har vi fået købt mad, og nu skal vi hjem og hygge. Det skal vi have. Hej. Yep. Det var bare lige Kim Larsen, der skal ind på Vigos og drikke bajer. Han skal lige have en dato. Nu skal vi lige bunde nogle monster og spise mad. Og så skal vi, jeg tror vi skal til at se en film eller sådan noget, så bare rigtig drengerøvshygge. Men ja, jeg vender tilbage, når vi, det ved jeg ikke, hvad vi finder på. Jeg skal i hvert fald bare slappe max af i dag. Fuldstændig benene op, drikke en monster, spise en sandwich, eller hvad der hedder det, sådan en der, en sup, og bare slappe så meget skid i mit tøj. Training, you could become a great master builder. I could. The prophecy chose you, Anna. Hvad hedder det? Klokken, den er 2:30, faktisk rigtig meget. Ande? Ja, den er 2:30. Jørgen, jeg tror, jeg sover på din sofa. Det må du gerne, fyr. Jeg gider i hvert fald ikke at sove i din seng. Det kan jeg godt forstå. Nå, men... Jeg vil være min erstatningskæreste nu, og Natalie i Tyskland. Nej. Men tak fordi jeg måtte sove på sofaen. Jeg håber ikke, du får copyright strikes for den musik. Nej, det håber jeg heller ikke. Jeg tror ikke, man kan høre den. Som nej, sådan. Nå, men tak fordi I så med på den her yderst korte vlog. Jamen, vi har slet ikke fået lavet noget andet end at se film og holde i hånden. Se sygt meget film og drukket monster. Masser af monster. Jeg har en ekstra monster til dig, den står derinde. Den hemmelighed. Den hemmelighed. Ja. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Held jer håb. Hej.